sorg og smerte og tab, det er virkeligheden for rigtig mange flygtninge. Det her er Sys Bjerre med sangen Halleluja fra det nye velgørenhedsalbum Flygtningestemmer. Her optræder hun på det her album sammen med kendte navne som Sys Fenger, Brian Rice, Julie Bertelsen og Frederik Vedersø fra Eclectic Moniker. Igennem årtusinder er musik og sang blevet brugt til lindre psykisk lidelse. Vi har viden om, at sang er blevet brugt til heling i mange oldgamle kulturer, i blandt andet Egypten, Kina og Sydamerika. Stemmen kan som kroppens medfødte instrument synge følelser ud og skabe genklang hos andre. Sange kan opildne og berolige sindet, skabe stemninger, fjerne stemninger, udvide vores perspektiver og bidrage til en indfølende forståelse af verden, som det lige præcis gælder med projektet Flygtningestemmer. Flygtningestemmer er 12 sange lavet med flygtninge, der bor i Danmark. Mennesker, der er flygtet fra Iran, Syrien, Palæstina og Bosnien. Flygtningestemmer er et musikterapeutisk projekt, hvor en række flygtninge med posttraumatisk stress, i tæt samarbejde med psykolog og sangskriver Gert Barslo, har skrevet om og fået sat melodi på deres sjælerystende oplevelser. Flygtningene og deres historie er i centrum, lige fra de første samtaler til det færdige produkt. Et helt musikalbum indspillet og udført af professionelle sangere og musikere. Det hele begyndte med en idé om at bruge musik til at bearbejde nogle af de sår, som krig, tortur og flugt har efterladt, og samtidig til at skabe større forståelse for flygtninge og deres oplevelser i den danske befolkning. For som danskere har vi sjældent direkte berøring med flygtninge, og vi ved sjældent, hvad deres flugt bunder i, eller hvilke følelser man oplever, når man bliver presset ud på kanten af, hvad sindet kan klare. Flygtningestemmer har nu med en række koncerter, blandt andet på Folkemødet og udgivelsen af en CD, fået sat en dagsorden. En af de medvirkende flygtninge har udtalt, at det gav ham en oplevelse af at få sjælen tilbage i kroppen. Det er fantastisk. Det er det, vi arbejder for. Men der er stadig meget at gøre, og flygtningestemmer er først lige begyndt.